hvor vi skal være crazy. Oh, sådan! You were right today, good body yesterday. You become a woman that has much to celebrate. Har med chokolade i. Vi er nu tjekket ind. Maria, vink lige. Hello. Hello. Hey everyone. Vi har kun filmet, hvad vi var crazy i. Så vi er tjekket ind, og Louise har fået nogle lækre sager, og vi har fundet en lækker sag. Så. Hvor Maria? Så nu skal vi bare på flyveren, og det bliver bare pisse ved. Lassen Sie sich Geduld bitte noch, wir sind jetzt hier Nummer 2, um den Prospekt durchführen zu dürfen. Velkommen til Frankfurt. Velkommen til Schweiz. Vi sidder i 3 timer, vi skal sidde i 2 timer endnu. Hey all, vi nu er i Rhodos, og mig og Louise kan ikke høre noget, fordi vi er begge op ad ørene. Maria, okay. Velkommen til Rhodos. Vi venter på vores kufferter. Så. Ja. Jeg har det varmt, og jeg har det som om vi bliver kidnappet, fordi vi ved ikke, hvor vi skal hen. Og damen har bare taget vores kufferter. Ja. Hej. Hvad er det der? Beskriv. Skrive ost. Hvad er det for noget ost? Nej. Nej. Gæt i kommentarerne, hvad det her er i vores tidspunkt. Det er æblejuice. Jeg tog appelsinjuice, og det smager saftvand. No. Vi er lige nu på shopping i et supermarked, der er mikroskopisk. Se om vi kan finde noget drink til hotelværelset. Okay, de her fucking jordbær Nutella. Ja, hvad laver vi nu? Vi æder. Og hun er lejlighed. Hun sover. Tror jeg måske, hun er ikke ved at vågne. Jeg vækkede hende 3 gange. Nu er hun til at sove igen den samme gang. Ja. Lækkert mad, hva'? Lækkert mad, hva'? Det var nok. Jeg vil gerne fortælle den her. Jeg burde nok have gået op og undersøgt, hvad den hed først. Er ham der bare tænder ham op? Det er stadig ikke en ham. Nu kommer du rigtig haltende tilbage. Den hedder et eller andet med Aegeson, hedder den. Den smager af lakridsbolger fra mønbolger, og jeg sværger, den er god. Køb den. That is amazing. Wow. Like, oh my god. The flavor. Hey vloggen. Vi sidder lige nu og venter på vores bus, som vi ikke helt ved, hvornår kommer. Vi har downloadet den sådan en transport-app. Der står, du skal være 21 nu klokken. Det ved jeg ikke. Over 21 i hvert fald. 25. Så nu sidder vi bare her og chiller. Kan se, den er 25. Og venter på, at der kommer en bus, så vi skal into the city. Hey vloggen! Det er lige nu på sightseeing inde i en tunnel. Ja, jeg vender ikke. Sgu ikke mod dig. Det er et me moment. Lock that bitch up. Lock it up. Come with something new. Vi er på vej hen på hotellet. Nogle skal have en lækker mad, og andre skal have en lækker drink. Jeg skal ikke sove. Jeg skal have en lækker drink. Dem, der siger til mig, at hvis jeg går hjem og sover, så bliver hun inde i byen. Hej, og velkommen tilbage til YouTube-kanalen her, velkommen hvor vi tilbage. I dag skal lave Kinder Joy Review. Jeg har... Nå, du har også sådan en. Jeg skulle lige sige, at jeg har Jurassic Park for... Eller Jurassic World for at være sej end dig, men... Det har jeg også.
Så har man sådan to sider, og den ene er den der slik, og den anden er der legetøj. Lad os se, hvad vi har fået. Hvis jeg ikke har fået den sej, jamen, så bliver jeg faktisk... Okay. Det ser overhovedet ikke sejt ud. Okay, man kan bare lave den til en øjnring. Så er der min rigtige kinder æg, men... Stay tuned. Skal man bukke den her, tror du? Det er en ske, sweetie. Hey, vloggen. We are naked. Vi skal have tyrkisk bad og massage, så stay tuned. Kan vi få et review? Okay, du har ikke nogen bukser på. Det er bare en bikini. Nå, okay. Dame morale, eller hun rørte ikke ved min coach, men det var kraftedeme. Og så var hun bare min ass crack hele tiden, min padelader. Altså, jeg var bare sådan... Am I getting sexually assaulted right now? Look out! I think Motomoto likes you. Sexy. Oh, you are the sexy lady. Yes. Oh, thank you. Ved du hvad? Nu skal vi høre. Vi er for alvor kommet i partyhumør. Jeg tror ikke man kan høre dig. Vi er for alvor kommet i partyhumør, og derfor sidder vi og drikker drinks, som big ass drinks. Vi vidste ikke rigtig, hvad vi gik ind til, men vi har fået drinks, der på størrelse med mit fucking hoved. Er det ikke? Så ja, du kan få et preview over det der, de så ud derovre. Det kan jeg blive på. Ej, det er lidt mærkeligt, ja. Men der er sådan nogle flammekaster. Hvad hedder de? Sådan nogle stjernekaster. Hvor drinksene kommer ud. Det er bare fedt, og derinde der sidder der lækre engelske gutter, så jeg er lidt i mit element. Pina colada, fodbold og lækker gutter. Altså mere bedre bliver det ikke. Okay. Hey guys! Hvorfor har Victor skrevet, at min coochie dufter godt? Han har ikke en coochie. Så vi har fået gratis drinks af dem, der har det her sted. Og Kia, hun... I'm a smell it. Jeg har fået Marias drinks, fordi de er alle sammen så drunk, at de ikke kan drikke dem her. Ja, jeg drikker dem. Kia for crazy. Hey y'all! Vi er på vej hjem. Jeg er Hikke. Og vi har fået... Ej, vi er ved at se køre. Nej, hej alle sammen. Det her... Hvad? Det her, det er min farvel-vlog, tror jeg. Jeg ved super, hvor vi er henne, og de andre begynder med at sige, tror jeg. Så jeg er ret sikker på, at vi skal dø, fordi vi ikke kan finde tilbage, eller så bliver vi kidnappet, eller så bliver vi voldtaget, eller... Hey all! Status er den, at mig og Maria har siddet i busstoppet og gloet i en time. Og nu er vi opgivet, så nu går vi. Fordi... En halv time. En halv time. Ja. Vi har i hvert fald siddet der i 100 år, der kommer aldrig nogen bus. Så nu går vi simpelthen ind til byen. Så wish us luck. Hey all. Louise er kommet. Det ser godt ud som altid. Vi har absolut ingenting lavet, siden vi opdaterede sidst. Vi har bestilt en bådtur til i morgen tidlig. Det er rigtigt. Vi har bestilt en bådtur, og det var sådan set det. Og nu sidder vi her. Vi skal også ud og handle mad, fordi det får man ikke med. Ja. Derfor er jeg ikke efterladet dem alene i fremtiden, fordi det der, det er fucking on crack. Pointen er... Hvad er min pointe? Vi skal ud og sejle i dag.
ud og snorkle. Og hvis der ikke er nogen lækre gutter med på den tur, så savsøger jeg hele øen. Så er vi kommet ind på båden. Har vi overhovedet opdateret i morges? Ja, det tror jeg. Ja. Hey y'all! Vi har lige været ude og snorkle i vandet. Look at this beauty! Man kan ikke høre, hvad jeg siger. So nice. Ret bunden. Wow. Hallo. Hey yo. Hallo. Louisa. Prøv lige at holde den nede, når så dykker jeg ned. Sådan lige ned. Jeg på bunden. Okay, er klar? Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Hey, vloggen. Vi overlevede bådturen. Ej, jeg bliver glemt at sige, at jeg trådte på et søpindsvin. Nå ja. Jeg viser trådte på et søpindsvin. Vi opdaterede kun, at vandet var crazy. Så kom vi ikke rigtig videre. Men ja, Louise, hun er døende, og hun skal have amputeret sin fod, så vi sidder lige nu og venter på bussen. Man kan se en sort prik i min fod. Så skal vi køre til hospitalet og få den amputeret. Og det er lige nu min far. Hey vloggen, vi står lige nu i lufthavnen, og vi kan ikke komme med flyveren, tror vi. Eller måske kan Maria komme igennem, vi ved ikke helt. Hun bliver ved med at klare os fast igennem og igennem og igennem. Og så printer hun nogle boardingpasses ud, hvor der bare overhovedet ikke står mig og Kirs navne. Nej. Nå, det lader til, at vi godt måtte komme med alligevel. Hvad siger du, Kira? Hvad? Siger det lader til, at vi godt måtte komme med alligevel. Ja. Vi sidder nu i flyveren, og vi har både fået fucking snacks. Og nu har vi fået en varm, lækker ost et eller andet. Vi kommer med drinks. Gratis mad på flyveren. Lum, lum, lum. Jeg kan ikke lade, at jeg startede med at være kvæd i minuten. The flavor. Så Danmark skulle usikker igen. Hey, yo. Så nu er vi. Nu har jeg så nogle af videoerne, jeg har taget, ikke? Og jeg siger bare, hey yo, to med sammen. Ja. Yeah. Så hey, vi er hjemme med, og vi skal hygge og feste hele natten. Så har vi sgu ramt DK, mand. Og vi skal nu køre til Mækken. Så ja,